Trinity, turn me up. Feires her da, Bob. Skal de spille seg helt inn her? Endelig sitter han! Andreas Schjelderup ut! Bøden væk, Victor Jensen. Schjelderup. Sadiq med en maskeret aflevering ind. Schjelderup. Fint god træk fra Schjelderup. Færre ind, når jeg står her. Det er Dallas. Stoppes. Turn me up. Victor Jensen fremragende, og så er der mulighed her, Schjelderup. Smart lavet, Schjelderup afslutter, og det er mål! Fantastisk bukket ind! Og skarp nok til at udnytte det. Måske nu. Ja, Schjelderup her, der finder en god afslutning. Stadig Schjelderup, stadig Schjelderup! Godt indlæg det her, masser af fart, og der kommer også. Tommy, Tommy.
Andersen. Og så er der muligheder for FC Nordsjælland. Schjelderup lægger den i dybden. Turn me up. God til hele normalt, Nagalo. Så må han etter hvert vende opp her. Benita forsvarer bra her. Og se inn her. Selv å takke. Schjelderup, veldig fint gjort igjen. Fint. Stand til at flytte den hurtigt nok. Bare side til side. Det er godt lavet af Schjelderup. Nu kan vi fuldstændig lukke kampen. FC Nordsjælland. Og har det. Nordsjælland kigger rundt med forstørrelsesglasset efter huller i sønderjyske linje. Schjelderup ligger herude. 1-1 over for Alexander Schjolstad. Schjelderup, Schjelderup. Superteknikeren over for Oliver Christensen, og han venter.